Como é que é a sirene do dia que outro? Fúria! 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 Oliver, så kaster jeg den til dig, så får jeg en ny bold derfra, som jeg sender over til Oliver. Så får jeg en bold fra dig, som jeg sender over til Lars. Okay, yeah. Ja, er du med? Ja. Fedt, vi kører. Det skal gå hurtigere, det der gutter. Ej, det var en dårlig bold. Så handler det om